Step away from me. Oh my god, man. Jeg har ikke benyttet mig af emo lige nu. Jo. Hey, yo. Kom her, boy. Så skal du sætte mig på en på Singalusen. Y'all little shitter. Okay. Nå, nu har jeg ikke mere HP. Hvordan joiner jeg dig? Ja, det lyder godt. Yeah! Okay, for fucking XP for at dræbe dig. Åh! Holy shit, så lad os se det. Og man kan... Ej, Univedoni er der simpelthen. Sorry, vej væk me. Mads, tæv mig. Nå, men jeg skal tilbage til min planet. Mads, tæv mig hurtigt. Fuck er det her for noget? Jeg er jo ikke grim. Det, ham du skal tæve, det er Son Goku. Det er mig. Okay. Han er opdressen nok. Ham herovre. Ah, så skal han sække mig. Hey. Det er sådan, du har opdressen nok. Du er bare... Jeg kommer med en fadskive. En lille clam. Eat this. You eat this shit? Jeg er død. Jeg drukner. Det er for koldt og varmt. No! Okay. Det er sygt der. Det er bloody brutal, this one. Nej, jeg skal nok klare. Nu redder jeg for YouTube. Jeg er blevet taget af en mode, tror jeg. Det er sådan En move? Jeg flyver rundt med en mode. Hallo, hjælp mig lige. ej. I'm going to get you. Hvad sådan, mand? Hvordan får vi dig ned derfra? Hjælp! Hjælp! Hvad fuck hedder det? Fish? Du skal... Hvis du King Mower. Ja, vi har ham. Hvor langt væk Bare lige vente på, at han bliver lidt dizzy. Vi kan lige få lidt cheap shots ind, når han er stunnet. Ja, der er claims herovre. Okay, han jumper. Hvad tror I, den der skulle bare gøre? Ja, Ja, det må være sådan Heller noget, ikke. stunnet. Okay. Shit. han er fucking low nu. Skal vi bare her. Ja, han er nede af dizzy. Ja, final blow. Yeah, let's go. Der ligger en knife Meat herovre. chunk. Meat. Så plukker jeg den med hipfire. Så er det for 6. Den er død. Nå. Men det er en mode. Jeg skal lige... Skal sgu ikke gå så tæt på månen, Mads, når jeg er i gang med at skyde. Så. Ved man sgu ikke, hvad der sker. Hvem blev min pistol af? Det er jeg kan godt se, hvad du tænkte på, you motherfucker. No. Jeg skal have en shotgun. Hvad sker der? Alle sammen nak Mads, han er fucking morderisk. Tyvknæk. Nej, for satan, jeg er lige ude og hente mågerne. Nå. Ja, tager du den lidt og hygge dig med den. Hvor du kigger på sit ansigt. Nå. Når den passer lige ind i munden på dig, faktisk. Ja, der kom kaffen lige. Jeg har fået nogle flere måger. Ej, dem er han Der er glad for. en leech herovre. Ja, Tyrann, ja, han er ja. næsten Den Vi er har godt. den. Bare bliv. Ej, jeg er nede. Ja. Der var en. Almost there. 88. Nej. Lol. Og så er der meat chunks her. Fucking motor, så. Ja. Har det. Der er en måge lige over grillen nu, der har mig. Cirka. Fik det. Ligger ved siden af... Ja, har det her.
Ej, fuck. Fuck, Er vi alle sammen nede? Den er, drenge, prøv at se, den er blevet kogt. Jeg ligger herovre bagved. Ej, Damn. Ej, vi er næsten ved at indhente det igen. Kom så. ej. Pas på, nu kommer han til jer. Du lukkede lige der. Er det bare mig, eller er den blevet større? Ja, den er blevet meget større. Ej, wipe. Okay. Wipe. Er det vores... Ja. Det er kun mig, der er her. Det bliver klart. Got it, Jesus. Jesus, take the wheel. Over ved båden, over ved båden. Kommer nu, kommer nu, kommer nu. Ja, fuck. Åh, ja. Jeg ligger ude bag grillen i vandet. Fucking hell, mand. Vi har det. Ja. Ja, så tæt på. Langt ude i vandet. Jeg prøver at rest, hvor I hen. Pas på, pas på. Ude bag grillen, langt ude i vandet. Ej, jeg dør så poison lige med det samme. Fuck. Fuck, det var tæt. Der Den er så fucking svær, mand. Jeg ligger om bag huset. Om bag huset. Ja, har der. Den er død. Bare bliv ved. Den er død, den er død, den Ja, er død. nice. Ja. Cook the fish. Meat chop. Value 200. God dang. Får vi 300 af dem her? Der ligger Kirk er stadig nede, lol. Op igen, Kirk. Shit, min hjerne er fuldstændig...